Sådan, og vi er i gang. Hammer. Optager vi? Det gør vi. Okay. Pizza of A-Town er... Yes. Jeg vil fortælle om vores apparaturliste. Og den består af en clementin, et lys, som vi putter ned i clementinen. Så har vi et termometer til at måle temperaturen. Så har vi et stativ, så vi kan filme lidt længere ned engang. Yes. Et stativ til at holde vores glas med 50 ml vand i. Vand. Vand. Sagde jeg ikke det? Og en lighter til at tænde lyset med. Lighter. Og et digital stop clock, som man bruger til at tage tid på lyset med. Og en vægt. Så bruger vi også en vægt. Hvor er vægten hen? Jeg finder en vægt. Vi leger den. Tak. Yes. Godt. Hun har fødselsdag i det der vægtår.